Vi starter med svært i himmelen. Denne avdelingen begynner måske et lidt andet sted. Den første var ord om Nadia Boulanger. Hun døde 1979 i den alder af 92. Hun var den mest citerede og eftersøgte lærer i komposition den tid. Det var også hende, man skulle studere, hvis man ville noget inden for kompositionsmusikken. Hun var også selv udøvende både pianist og organist, og underviste også i USA, men helst fra sit hjem i Paris. Til Nadia, hun var også dirigeret til dirigere. Hun var den første kvinde til at dirigere de store og kendte europæiske orkestre, eksempelvis BBC Symphony Orchestra. Til hende kom blandt andet en ung mand ved navn Astor Piazzolla. Han kom med helt stærke partitur under armen, klassiske symfonier, som nærmere koncert. Nadia Boulanger læste den gennem med interesse og sagde, ja, du skriver godt, men her lyder du som Stravinsky, og her lyder du som Bartok. Men hvor er Piazzolla? For hende var autenticitet meget vigtigt. Hendes elever skulle ikke blive ens. Nej, de skulle finde sit eget særkende. Hun havde et overstående klarist stående hjemme hos sig, og fik at vide, at Piazzolla også spillede klaver. Så hun sagde, der er et klaver, spil nu. Ja, han vidste ikke, om det var, så spilte han så lidt tango. Så få Nadia Boulanger og sagde, din idiot, det der, det er Piazzolla. Så begyndte han at skrive sin vidunderlige tango-musik og løfte det helt ud af den form, den kom fra. Værket Histoire de Tango blev skrevet i 1985. Den beskrivende tangos udvikling, først fra bordelmiljøet i Buenos Aires, hvor den opstod i 1882. Den første sats er nok en lidt idealiserende beskrivelse af bordelmiljøet. Der er franske, italienske og spanske kvinder, som slår og driller politiet, driller kunder, driller tyve. Og man kan høre en musik, alle de der chatter omkring. Så kommer vi længere frem i tiden, 1930. Der var man holdt op med at danse så meget til tango og lytte det mere. Så det er en anden slags musik end en anden tango i et meget mere roligt tempo. Så kommer vi til 1960, Nightclub. Tango og bossa nova fik det samme bit. Ba, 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 brr, du, ba, tju, tju, ba, tju, tju. Sådan noget. Så findes det faktisk en fjerde sats, som hedder konservatori. Vi skal nok lære den også om det. Originalet er for kun en fløjte og en guitar. En lidt anden sætning har til mig at spille guitar den om for fuldt orkester. Vi synes i hvert fald alle sammen, at det er sjovt. Det går vi i også lidt. Så skal vi sige det om til Charlotte Andersson. Hun er her ikke i egenskab af statskirke og hans. Det er også, men fordi hun er en af Danmarks bedste saxofonister og har en lokal tilknytning også til Helsingør, det gør jo ikke det hele sammen.
und hat während der Zeit in der Motto heute nicht. So, willkommen, Charlotte Anderson und Pierre Zoller.